Имаатсикиннеқ кигуллеқ. Атаққинарторсуимми писортатигоортумик тикераарнерат. Уллумиккут наггатаарнеқарпоқ. Ангалламмуллу уунга исериарта. Атаққинарторсуақ апераара нунатсиннут соқутигинниннера қанга ааллартиссиманерсо. Det begyndte for meget længe siden. Det begyndte blandt andet, da mine forældre kom hjem fra den første rejse i 1952, hvor de jo havde haft en fantastisk oplevelse. Og de fortalte om det, og de viste de mange gaver, de havde fået. Vi fik jo også selv, mine søstre og jeg, gaver, vi fik vores dragter. Tanken om en gang selv at komme til Grønland, den var helt levende på det tidspunkt. Så kom jeg herop i 1960 med mine forældre, og blev meget, meget begejstret for den oplevelse, det var at være på Grønland og komme til Grønland. Men det har altid ligget hele min barndom, at til Grønland, det ville være det store oplevelse at komme til det. Og det var en stor oplevelse. Det er en vidunderlig oplevelse hver gang. Ujalu qanga nunatsinneqaarsimanini puigulaarsimagaluarlugu ima oqaluttuaraa. Min første rejse til Grønland, det var til østkysten. Jeg oplevede Grønland i 69 fra... 70 var det. 70, det var godt. Og det var Jangmasalik. Og så det var en stor begejstring. Så efter det, jeg kom mest på vestkysten, det har altid været. Og hver gang er det en fornøjelse. Angalanarminni kalaallinit tikilluaqquneqarluarnertik malugisimалluarpaat. Det er jo noget, man selv bliver glad af. Det er virkelig en. Det har altid været slået os, hvor glade folk ser ud heroppe, og hvor venligt og glade de møder os. Det hjælper også at sige, at vi er værdsat i det sted, hvor vi kommer. Det varmer op, ja. Kalaallisuut atorlugit qanoq innersoq ataqinartorsuaq aperaara. Hvordan er det at bruge vores nationaldragt? Det er jo et spørgsmål til jer. Det er vist nok lidt nemmere for prins Kemalen med et par små korte kamikker og en hvid festanorak. Jeg vil sige, at jeg går gerne med den grønlandske nationaldragt, men det er ikke det mest komfortable, jeg har. Men det for mænd, det er varmt, og det er komfortabelt, og det er praktisk også. Prins Henrik kalaallinut ima qoyaniarpoq. Men de skal hilse hele den grønlandske folk, fordi vi har haft en rigtig god rejse. Ja, det er sandt. Qoyaner? Ja,